Ja, ærede kommun... Velkommen. Vær så god av dere to. Vi har tidligere på dagen i dag hatt, når de først har dratt hit fra København, så har vi hatt en liten workshop sammen med dem og gått litt inn i ulike problemstillinger som de ulike grunneierne jo har i denne sammenhengen, slik at vi har fått litt mer ut av det enn at det bare her i denne halvtimen. Vær så god. Mange takk. Tak for invitationen til at komme her i dag. Det er meget spændende, og vi er utrolig glade for at være her. Jeg hedder Rune Vejle, og jeg er partner i Urban Power, og så har jeg Arne Nielsen, der står dernede for enden, som også er på Urban Power. Vi har som sagt lavet det her forslag til Hundlandsstrander, og jeg vil lige starte med bare at vise et par referencebilleder fra nogle andre projekter, lignende projekter, vi har lavet. Det her er et projekt, vi har udarbejdet i en by af nogenlunde samme skala som Jøvik, hvor vi har arbejdet med en transformation af byen fra sådan et gråt og trist parkeringsområde til sådan en ny regnvandspark kombineret med noget byudvikling. Og jeg har en lille film af det her projekt, som jeg også godt lige vil vise til sidst. Så har vi nogle andre sådan masterplansprojekter af forskellige skala. Det her er fra et godsbaneterræn i en by, der hedder Horsens, hvor vi er udvikler for det danske statsbaner et nyt byområde. Her har vi et videnscenter uden for Aarhus i Danmark, hvor landbrugets parter holder til, og det her bliver sådan en innovationsklynge for virksomheder inden for den branche. Så har vi her fra København lavet et forslag, der kombinerer klimasikring, altså sikring mod oversvømmelse fra havet, med infrastruktur, en ny trafikal løsning, og så en business case, hvor vi arbejder med nogle pensionskasser og investorer, som kan betale for nogle af de her forbedringer for byen ved hjælp af at investere i noget ejendomsudvikling. Men det skal handle om i dag er Hundlandsstrander, eller byen ved vandet, som vi kalder det her forslag. Det her er det billede, som vi præsenterede forslaget med i konkurrencen, og det er selvfølgelig en vision, som peger ud i fremtiden og viser noget om, hvordan det her område kan se ud. Det er selvfølgelig ikke sådan, at når man har vundet sådan en konkurrence, at så går man i gang fra den ene ende, og så går man i gang med at bygge. Det her det er noget, som giver en indikation af, hvordan området kan se ud, men der er selvfølgelig en hel masse tilpasninger og ting, der kommer ind, og ting, der skal undersøges, som vil have en indvirkning på, hvordan det endelige resultat kommer til at se ud. Det her er byen, som vi kender den her, med det historiske Jøvik liggende her, og Hundlandsstrander hernede ved Mjøsa. Når vi laver sådan en konkurrence, så ser vi på selvfølgelig, hvordan byen fungerer i forvejen. Og heldigvis for Jøvik, så er der jo en hel masse kvaliteter i byen allerede at bygge videre på. Og det er vigtigt, når man laver sådan en by, at man ikke bare kun tænker i, hvordan kan man få flest mulige kvadratmeter ind, hvordan kan man skabe flest mulige boliger, men at man ser på den særlige identitet, som byen har, og forsøger at føre den videre ud i den nye bydel og styrke den identitet. Går det okay med det danske, eller skal jeg sætte... Ja, det er godt. Når man laver sådan en byplan, så er der selvfølgelig nogle udfordringer, og der er nogle kvaliteter at bygge videre på, og vi har prøvet at skildre nogle af de udfordringer, som vi skal svare på. Først og fremmest så er det utrolig vigtigt, at den eksisterende by kommer til at hænge rigtig godt sammen med den nye del. Det skal virke naturligt at bevæge sig ned, og det er vigtigt, at man får ledt folk ned til det nye område, så det bliver en naturlig del af byen. Så er det også vigtigt, at man ikke forestiller sig en byggeplads over 10-20 år, hvor dem, der flytter derud,
skal leve i et område, der ikke fungerer. Det er simpelthen vigtigt, at de områder, man indtager, at de fungerer fra den dag, hvor folk flytter ind, og at man så udvikler byen trin for trin. Så er det også utroligt vigtigt, at man tænker lidt over, hvor det er, folk opholder sig, fordi det kan være meget nemt at tænke på, at man skal bare have en hel masse flotte grønne arealer og en hel masse gangpassager, og så bliver de fyldt op af mennesker. Sådan fungerer det ikke rigtigt. Det er vigtigt, at man er fokuseret på, hvor man gerne vil have folk til at bevæge sig, og at man sådan set sørger for, at man får flest mulige mennesker til at opholde sig på de områder, hvor man gerne vil være. Sådan at man får skabt mulighed for at have noget byliv, og der bliver plads til, at der kan være en café og en butik. Så er det også vigtigt, at de nye tiltag, man